dag skal vi tale om tidszonerne og tidens betydning for os herude på vædderen. For vi er jo faktisk 2 timer bagud i forhold til Danmark. Så nu vil jeg gå ned og snakke med Lars, som er journalist for Politiken, og høre ham, om det har nogen effekt på hans arbejde. Hej Lars. Hej Katja. Du sidder her og arbejder hårdt. Hvordan påvirker det dig, at vi er nogle timer bagud i forhold til Danmark i dit arbejde? På Politiken, der skal jeg jo aflevere mine ting til tiden, og det er altså før deadline. Det er den aller sidste tidspunkt, jeg kan aflevere på. Og når vi er 2 timer bagud, så skal jeg jo altså aflevere tingene 2 timer før jeg normalt skulle. Og så kan man jo få rigtig travlt. Så du skal altså arbejde lidt hurtigere, eller hvordan håndterer du det? Ja, men jeg står lidt tidligere op for at kunne nå tingene typisk, og arbejder lidt hurtigere. Har der været nogle tidspunkter på den her tur, hvor du har været rigtig presset? Ja, da vi var i Nuuk op ved Grønland, der var vi 4 timer bagud, og der var altså 4 timer tidligere, at man skulle aflevere sine ting, og der kunne det godt være lidt på hængende hår. Så der skulle du altså aflevere klokken 2, når klokken var 6 derhjemme? Fuldstændig rigtigt. Torsten, hvordan kan det være, at vi er nogle timer bagud? For at svare på Katjas spørgsmål, har jeg fået hjælp af den her flamingokugle. Jeg har inddelt den i 24 tidszoner, svarende til de 24 tidszoner, der findes rundt om jorden lige nu. Grunden til, at man har inddelt den i 24 tidszoner, skal ses i lyset af, at den bruger 24 timer på at nå hele vejen rundt om sig selv. Derudover er den jo kugle rund, det vil sige, at der er en omkreds på 360 grader, og 360 grader divideret med 24 timer, det giver 15 grader mellem hver tidszone. Nullinjen den ligger her gennem Greenwich i London, og ud fra den, der kan man enten gå mod øst eller mod vest. Hver gang man går 15 grader mod øst, der ligger man en time til. Hver gang man går 15 grader mod vest, trækker man en time fra. I Danmark, der er vi Greenwich plus 1. Det er her. Og vædderen ligger lige nord for ækvator. Det er Greenwich minus 1. Derfor er der altså en tidsforskel mellem os og dem derhjemme på 2 timer. Min opgave til jer er nu at finde ud af, hvad tidsforskellen er, når vædderen befinder sig i Sydney. God fornøjelse.